Den 10. oktober, der er kulturnat i hele København, tror jeg. Ja, hvad er det, vi gør, Martin? Det er virkelig fede. Mega fedt. Vi afholder nemlig bro-scenen arrangement, men ikke på Bro. Nej. Vi tager bro-scenen og rykker den over. Kom og sko, Martin. En dansk bånd! Vi glæder os til kulturnatten. Gør du? Gør du? Gør du? Jeg gør det altid. Fedt! Folk er allerede begyndt at strømme til, og vi er i gang med en helt stor oprydning, så vi er klar til kulturnatten.